kommer langs skovbunden. Rita, det er også kedeligt. Jeg vil gerne snart spise pandekager. Så vi tager derfra, hvor vi ser pandekagehuset? Ja, præcis. Og så har jeg en idé. Hvad så med, at det er et mega sundt hus? Så kunne terrassen være lavet af gulerødder, og væggene med salatblader og vandmelon, og så kunne taget være rugbrødsmad med kalkunpålæg. Rita? Ja? Du får ikke lov til at være Grete længere. Du kan være heksen. Og så har sikkert sagt i Grete 1 og Grete 2. Og så er det altså et pandekagehus, som det er rigtigt. Okay, fint. Så er jeg heks, og så går jeg ind i mit pandekagehus. Ja. Men pas på, at I ikke spiser jer alt for tykke og fede. Hvorfor ja. Det? Nå. Okay, jeg skal altså ikke finde ud af at tage dem her på. Lad os se. Men, kan du gøre det? Ja, jo, måske. Så. Sådan. Ser det godt ud? Det er ligegyldigt. Ej. Grete 1 og Grete 2, så sagde vi jo, at vi var kommet til det her store pandekagehus. Og så skulle vi bare spise en hel masse pandekager og sådan noget. Yeah. Nomme, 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 nomme. Jeg er ikke ligesom dig. Jeg er et jungledyr. Bare se på mig. Store hund og flyset. Og vi med skæg og fisk. Det kan være så meget. Så er det super sejt. Men pas på. Det er svært at holde styr. Ja, højre børn. Det er svært at holde dyre. Hvad er de dumme bukser? Ja, okay. Okay, lad os se det. Det er fedt at være mig. Jeg kan gøre, hvad jeg vil. Gør I det? I ser godt nok også meget sultne og fede ud efter at have spist så meget. Ej, jeg bliver helt sulten efter sådan en abebøf. Okay, kom her, så sætter jeg jer i bur. Jo, au. Åh, din snyder. Nå, så tager jeg dig i stedet for. Au, min næse. Nå, og I står og fliser af det. Nu skal I se. Sådan der. Så sagde vi jo, at nu var I bur. Og så må I sætte jer hen og blive tykke og fede. Og vente på, at I er klar til at blive spist, når altså. Vi er bedste venner, dig og mig. Vi er bedste venner. Vi er bedste venner, og vi elsker et mig. Bedste venner, du og jeg. Når jeg mangler en at prutte med, så er du der. En at danse tango med, så er du der. Kom så! Vi kunne være i øst eller vest. Når bare vi er sammen, er vi bedst. Vi er bedste venner, dig og mig. Vi er bedste venner, Andreas og Kai. Vi er bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Kan gå sådan her? Vi kunne gå i bil i nattøj. Gør lige hvad vi vil.